my favorite part, right here. Let's go. Hej og velkommen. Velkommen til Worldmate. Hvad så? Hammer hej. Sean her. Jeg skal spille Outlast. Uden Lukas. Alene. Det bliver en lidt mere redigeret version. Det bliver en lidt mere sjov version. Det bliver det rene Ragnarok. Jeg er desværre ikke noget webcam. Så ja. Map. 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 Okay, så kører vi. Jeg har allerede spillet det. Is this how you parkour? Yes. Jeg er bange. Jeg mener, jeg er ikke bange. Lil. Jeg havde lige glemt det der. Map. Little more parkour. Yes, very much parkour. Okay. I can do this. Fuck dig! Ah! Jeg er ikke bange! Nej! Jeg vil ikke mere. Nej. Jeg sidder og lader være. Slam. Pres det i dit ansigt. No. Map. Nope. Okay. Spoilers, hvis I ikke har set episoden med mig og Lukas, der spiller dette spil, så skal I ikke se videre end dette. Lil, Windows 8. Hvad er det, du laver? Nej. Nope. Gå væk. Nej. Ikke voldtag mig. Jeg er så glad for min anus. Little faggot. No. Det der er kædet. Okay, jeg kaster mig ind i døren, ja. Okay. Okay, ja. Det. Åh, ja.